Hallo, gutter og goddag, og velkommen tilbage til Assassin's Creed Origins. Vi kom fra at faktisk komme ind i Alexandria for første gang. Det er en gammel by i Egypten, som blev lavet af Alexandria, som var en græker, en meget meget stor græker, ikke sådan bogstaveligt talt, men sådan historisk mæssigt kæmpe, en af historiens bedste generaler og så videre, så videre, så videre. Ja, for at være ærlig, så er det ret interessant historie med Alexander. Jeg ved ikke, jeg kan godt lide sådan nogle historie ting. Jeg er ikke den bedste til det, men jeg kan lide det. Men jeg tænker, at igen vil I se lige, hvad der er forskellige ting og sager, vi kan gøre her omkring. Level 10, hvad er vi indtaget i? Nå ja, vi ikke gået op i level? Nej. Jo, vi er gået op i level, men jeg har ikke point til sådan rigtig noget. 11. Okay, så kan vi godt tage den quest. Nu skal vi se den. Jeg tænker, vi kan tage den der, så kan vi også lige opfylde de her, eller den her ting, mens vi er der. Og så finder vi ud af, hvad der skal ske derefter. Igen, jeg venter lige med hovedmissionen til lidt endnu. Indtil at vi har gjort de ting, der er i nærområdet. Så vi kan fokusere på hovedmissionen. Er det den her vej? Jeg ved det ikke. Okay, det var den bygning, vi så ude fra. Så vi finder ud af, hvad det er. Enten så er det et kæmpe bibliotek. Jeg ved i hvert fald, den her hovedstad var kendt for dens bibliotek og dens lystårn. Eller fyrtårn. Jeg er ikke sikker lige nu. Jeg tror, det er fyrtårn. Det er fyrtårn. Det lyder mere rigtigt i hvert fald. Wow. Okay, det virker ikke som bibliotek, måske noget mere, Okay, det her, det er tempel. Great Serapis. Are you as merciful as Amun? Welcome, brother. Thank you, priest. It is good to see Egyptians come back. Since my drummer was jailed, it has been quiet. The silence is striking. A tanner jailed my drummer, accused him of stealing a precious Nubian lion skin from the Daivats. Poor soul even worked for him. Tragic. He is an honest man. Leave this in my hands, priest. Ja. Stol på manden med en maske på. Ja. Eller sådan en maske, vi har. Men sanger med at Nå ja, lige inden vi går, så skal jeg lige huske at få gjort det der ting, eller så skal vi gå frem og tilbage, og det gider vi ikke. Eller, jeg har ikke noget imod det. Jeg synes, det er flot at kigge rundt i den her by. Derfor har jeg set indtil videre. Åh, se den udsigt. Wow. Altså, det ser fandme godt ud, det her. Så kan jeg også se, der er sådan en papyrus i nærheden. Ja, det er... Det betyder egentlig, at er noget her... Er her? Ja, pff. Jeg er da heldig med det der. Papyrus, det betyder... Det er egentlig bare gammeldags papir. Altså, det er ikke helt ligesom papir, men... Ja, man brugte den på det samme måde. Hvis man ikke vidste, at det var bare... Sådan en lille ekstra viden. Jeg tror også, det er papyrus, man laver i Minecraft, for eksempel. Til at lave kort. Så... Det er der, det stammer fra i hvert fald. Altså ikke lige fra Minecraft, men gamle papir. Okay. Nå, skal vi redde... redde den trommeslager? Oh.
Den anden ende af byen. Nå, oh, man. Jeg tror den her vej. Det ser mere rigtigt. Det ser rigtigt nok ud. Det går med den anden først præcis det samme. Åh, der er Jesus. Og den der. Okay. Det er nok lidt mere sikkert. Åh, vi skal bruge min fugl nu. Der var han. Okay. Lad os se, hvad vi har at gøre med. Så vi hopper af her. Okay. Afspærret område. Det skal nok blive godt, det her. Hvad har vi? Vi har i hvert fald en alarm, det her. Okay. Par folk der. Der er mere end en af de der vagter. Og der er... Okay, der er mange vagter. Ja, det er... ja, det skal nok gå det her. Au. Se udsigten herfra. Ah, det var ikke den rigtige bue. Jeg skal lige skifte hen til den rigtige bue. Det er nok en god idé, vi har en, der kan skyde langt. Og trofast. Meget bedre. Tag lige nogle flere pile. Hej ven. Det var så meget heldigt der. Shit, man. Okay, han dør ikke lige af et skud. Det gør ham der nok. Jeg elsker den her bue. Jeg kan godt lide, at der er flere typer buer. Fordi det giver lidt... Ja, jeg ved ikke, det giver lidt mening, at der er flere forskellige buer, alt efter hvilket formål man skal... Ja, alt efter hvilket formål buen er skabt efter. Nå, lad os lige ødelægge den her fæld her, så det bliver lidt sjovere, hvis de endelig kunne finde på et eller andet. Hey kammerat. Hey kammerat, du har godt nok meget liv. Boom! Nå, vi gør det på en langsom måde. Okay. Ja, lydløs. Eller noget. Stille som en ninja. Mangler 4 mere. Ish. Ej. Bare slår. Den er min. Lad os komme op herfra. Jeg vil gerne op herfra. Tag den der. Godt, vi er enige. Tag lige den der. Flop igen. Den der. Den der. Den der. Hey, yay! Yay! jeg har lyst til at prøve den her. Sik! Jeg flyver endda i luften.
look of a man who can heft things. Yeah. Namely, I cannot help but think you seem cheerful for a man unable to walk. You jest, Charlie. Hi, med dig. Blip, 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 blip. Nej! Åh, jeg vil have det der. Jeg kan heller ikke lide det her. Kan du lige gemme dig der? Tak skal du have. Holy sh! Au. Au. Okay, kom så. Surely your health is worth more than that. If I can prove nothing, you would be correct. That is where you come in. Men så kan du heller ikke... Hvad skal du bruge min hjælp til, hvis du kan bevise noget? Hvad er det? De finder dig aldrig her! Okay, du holder bare med porten! What is it you think I can do? Find the fools who stole it, of course! Return that skin and clear my name! Who stole the lion skin? Bare det? Så det vil være svært! The bandit nabbed it and ran away! I lost him in the crowd. Okay. In the Egyptian district. The guards, of course, blamed me. Yeah. Life being an Egyptian in Alexandria. I will find them then. Go on. Get that skin. Men var der ikke nogen gammel i fod? Går du ind i bur? Jeg er forvirret. Hvorfor går du ind? Go and meet the priest. You clear my name. Hvorfor går han ind i... Okay, han vil bare fanges igen. Ja. Og den der. Lad os finde det her skin. Åbenbart. Og redde ham. Gutten, der gik tilbage til fængsel, vi reddede ham fra. Ja. Ja. Jeg er ikke helt sikker på, hvorfor han gik tilbage, men der må have været en rigtig god grund. Så det er den her vej. Brum, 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 brum. Okay. Så nok efterhånden langt nok. Ja, så bliver vi opdaget. Fordi vi går meget ind i mængden med den her hjelm. Okay, jeg er måske ikke den mest stigagtige person. Nå, I opdagede mig. Hohoho. Au. Au. Oh, this poor beast. Blue is no color for a lion. Jeg tror lige, vi gider opgradere vores våben, mens vi er her. Og de sætter alt det, vi ikke har brug for. Og den der. Okay, opgradere. Altså, jeg foretrækker den her. Sådan. Okay. Det koster lidt penge. Næste gang opgraderer vi altså det skjold der. Undskyld befolkning.
Så vi skal bare op der. Ja, vi klatrer. Jeg er så god til at klatre, ja. Det gik ikke særlig godt. Hu-du-du, hu-ba-du, hu-ba-du-ba-du, ru-ba-du. Whoop. Okay, op med os. Sådan der. Og lige sådan her. Den der. Godt. Så skal vi bare snakke med præsten. Altså, jeg synes godt nok, vi møder mange præster her omkring. This man is a thief. I am the wronged party here. My skin was stolen. And if you want it back, you will pay him for his suffering. And make amends by kneeling to Serapis. This is your answer, priest. Extortion. Fine. I fear Serapis and I have a long road ahead of us. Blessings on your journey, brother. Ja. Han har en mission mere. Okay, hvad er det? I wish to serve Serapis further, if you have need. There is one thing. There has been food taken by the guards malignly in the name of Serapis. They take a tithe, then take double for themselves. They bring it to their arsenal and share it with their phylactai. The people now starve. I worry it will get worse. Do not worry, priest. I will see you. Med alt det mad her inden. Ja, hvorfor har du indtaget så meget mad herinde? Er det sådan noget offer? Han offer noget. Jeg har fået mange flere våben. Det glemte jeg at sælge, mens vi var i gang. Nå, lad os lige aktivere den der. Er noget andet vigtigt tæt på, vi lige skal forordne? Nej, egentlig ikke. Vi skal bare hele derhen. Ja. Så er det vel bare det, vi skal. Kan jeg få min hest deroppe indtaget? Nå ja, jeg har parkeret den under træ, selvfølgelig. Okay. Okay, så vi skal stjæle en vogn med mad i, efter jeg har forstået, og bringe det hen til havnen. Whoop. Jeg har fundet vognen. Hi, come on. Nej, sikke en fed vogn. Den vil jeg have. Må jeg få den? Okay. Nej! Hvad skete der lige der? Hvad fanden var det for en forfærdelig lyd? jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Jeg skulle ikke engang få konsollen ned eller noget. Det var faktisk lige derfor, hvorfor jeg bragte den menu op. Ja, det er mærkeligt. Det Nå, men jeg tænker faktisk også, det er nok et godt tidspunkt at faktisk slutte den her video. Så jeg håber, at du fandt videoen underholdende, i hvert fald op til det punkt med den der skrækkelige lyd. Og udover det, så håber du har en fantastisk dag, og det var egentlig bare det ene. Hygge.